Hej, jeg hedder Johannes, og jeg vil vise, hvordan man laver The Blues fra Angry Bird. Til det skal man bruge nogle blå, nogle røde, nogle hvide, nogle sorte og nogle orange. Nu skal vi til at sætte alle elastikkerne på. Først starter man med at tage 2 blå. Jeg har taget mørkeblå. Så 2 blå igen. Og 2 igen. Og igen. Og så skal man også have nogle i midten. Dem kan man her. Her. Og så skal man have i siderne. Her. Og her. Og så skal man have i midten. Og igen lidt ud i siderne. Og så skal man tage de blå og sætte her og her. Nu skal jeg til at lave øjne og næb. Først laver jeg næbet. Der skal man tage en orange, twiste den på sin pind. Tag 2 orange mere. Og nu skal jeg lige sætte den fast i min fars finger, fordi jeg er ikke så øvet til det. Eller ret øvet, men ikke lige til det her. Og så sætte de 2 orange, den orange over på de 2 her. Og så tager man det hele her og her. Så har man næbet. Og så skal man tage en mørkeblå og sætte næbet over på. Og ja. Og så skal man sætte næbet på. Det skal sidde her. Se, skal man sidde her. Og nu skal man til at lave øjnene. Der skal man tage en sort først. Twiste den 3-4 gange rundt om. Og så tage en sort mere. Gør det samme. Man kan også gøre det på andre måder, som er lidt besværlige. Men så bare den her. Så skal man tage en hvid her. Twiste den på der. Tag en hvid mere. Og tage her. Og så kan man godt se, at det ligner øjne. Så skal man have en mørkeblå. Og så skal man tage de 2 første hvide over først. Og så den sorte. Og så den bagerste hvide. Og så kan man lige skubbe den lidt op. Så tager man den anden. Tager først de 2 forreste hvide. Så de sorte. Og så derefter de bagerste hvide. Så skal jeg så sætte dem på lige over næbet.
her. Og så, hvis man vil have en rigtig flot, så kan man tage en rød, twiste den, og sætte. Nej, man skal ikke twiste den, men og så sætte den på her. Og så skal man tage en mørkeblå og sætte på lige over. Nu skal man til at flette det hele sammen. Først skal man tage mørkeblå, og så skal man twiste den på her. Tage sin pind og gå ind under den, man lige sat på, og tage den her op og der. Nu skal man gå videre, gøre det samme igen. Der. Nu tabte jeg lige den ene. Det var ikke så godt. Der. Og så tager man de næste. Der. Der. Og der. Så er man færdig med en linje. Så skal man til at sætte den her. Så går man nedenunder, igen, over og sætter den fast. Og så går man under den, og så den her. Så går man under her, der, der, der. Under, der, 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 under, der, der, der. Og så går man i midten, tager den, og tager den op, og så kan man lige tage næbet. Det skal op imellem her, sådan, så bliver den ikke så pæn. Gå under, imellem øjnene, her og op. Og så er vi næsten til at have det hele af. Først kan man tage en blå, gå under alt det, man har lavet. Her, tage den blå med op, tage den der, så tager man den eneste, tager den over den anden, strammer, og så tager man det første hul, tager man alt af der, og så tager man det næste hul, alt af der, og så hele vejen ned. Og så har man lavet en af The Blues. Og hvis man nu er en af de der, som vil have det helt fuldstændig, så kan man jo lave 3 af dem, ligesom i det rigtige spil. Men hej!